Hej, i dag skal vi tale om selve transportprocessen, altså hvordan din vare bliver flyttet fra A til B. Transportprocessen består af 7 skridt. Her er de 5 skridt rent fysiske skridt, hvor dine varer håndteres eller transporteres. Og derudover er der 2 skridt, som har med tolddeklareringen at gøre. Transportprocessen er basalt set den samme, uanset om du har med søfragt, med luftfragt og de fleste former for vejtransport at gøre. I dag bruger vi dog et eksempel fra søfragtens verden. Vi tager udgangspunkt i et helt konkret eksempel, hvor du har designet nogle nye iPad-covers. Du har 2 paller, som du har købt hos din leverandør i Guangzhou i Sydkina, og nu skal du have dem hjem i din garage i Københavnsområdet. Vi antager, at du har købt på de såkaldte Ex-Works Terms, hvilket betyder, at du er ansvarlig for hele transportprocessen fra leverandørens fabrik og hjem til din egen garage. Punkt 1 er afhentning. Når du har lavet din booking hos din danske speditør, så sender speditøren den booking ud til sin kinesiske agent, som igen kontakter din leverandør, og de 2 aftaler, hvornår speditøren kan komme og hente varerne. Når han henter varerne, det gør han typisk i en mindre lastbil eller en stor varevogn, så får han samtidig en pakkeliste og en faktura med. De ting tager han med tilbage til sit pakhus, hvor han så stiller varerne på hylderne der. Punkt 2 er eksporthåndteringen. Når det er tid til, at containeren til København den skal afsted, så kommer der en lastbil med en tom container. Dine varer bliver taget ned fra hylden, sat ind i containeren, sammen med alle de andre varer, der skal til København. Derefter lukkes containeren, der sættes et sejl på, så man er sikker på, at containeren ikke bliver åbnet undervejs, og lastbilen den kører ned i havnen med containeren. Punkt 3 er eksport-tolddeklarering. Når lastbilen er kørt, så tager den kinesiske speditørs toldeksperter fat i pakkelisten og fakturaen og de andre formularer, de skal bruge, og så går de ned på det lokale toldkontor, får de stempler, de har brug for, og færdiggør toldprocessen den vej. Punkt 4 er søfragten. Speditøren har købt plads ombord på et containerskib hos et af de store rederier formentlig, og containeren lastes ombord, i det her tilfælde formentlig i havnen i Shenzhen eller i Yantian, hvorefter den sejles først til Rotterdam, og her omlastes den til et mindre skib, der sejler den til København, hvor den igen losses. Punkt 5 er import-tolddeklareringen. Inden containeren ankommer til havnen i København, der har den danske speditør modtaget pakkeliste, fakturer og andre dokumenter fra den kinesiske speditør, og de har færdiggjort selve import-tolddeklareringen i Danmark, og det gør de simpelthen ved at opdatere de forskellige oplysninger i Skats systemer, formentlig via deres hjemmeside. Punkt 6 bliver så til importhåndteringen. Og når containeren er losset, og containeren er clearet af told, jamen så sender speditøren en lastbil ned efter containeren i havnen, kører den ud til sit pakhus, som typisk ligger et sted i nærheden af de store motorveje lige uden for København. Det kan være i Greve, eller i Brøndby, Herlev osv. Og her åbner han containeren og sætter alle varerne op på hylderne i sit pakhus. Punkt 7 er altså selve afleveringen. Herefter ringer speditøren til dig og spørger, hvornår du har mulighed for at modtage dine varer. Og på det tidspunkt, I så aftaler, der kører han igen i en mindre lastbil eller måske en stor varevogn ud til dig og læser varerne af. Og her slutter transportprocessen så.